Det er jo fucking Jeg har ikke dumt. noget design-spørgsmål alligevel, jeg fandt ud af det. Okay. Du ved, hvad jeg fandt ud Jeg af det. skulle vælge mellem, hvad hedder de? Det er sådan en midtmap Deep for mig. Slate Bricks og Blackstone, og så fandt jeg meget hurtigt ud af Deep Slate Bricks så meget sejret ud. Ja. Kælderen har meget dejlige penge. De har en penge på mellem 16 og 24. Shit. De rammer ikke noget shitty window hits. De rammer ikke nogen bullshit hits. Hvad er det der? Det lyder som en hack terror radius. Nej, det er Nej, nurse. det er nurse. Nej, det er nurse. Det er faktisk fint nok nurse map for os. Fordi der er mange væg. Ja. Men til gengæld er der også mange korridorer. Jeg bliver ved med at løbe ind i lige linje. Jeg får bare distance. Skal bare block line of sight hele tiden. Ja, men der fik jeg bare distance. Jeg var så langt væk, at selv hvis det var hun double TP, så kunne hun ikke nå mig. Vi valgte med at gå efter at kick Jen. Nå. Så kunne jeg lige så godt bare prøve at få så meget distance som muligt. Og til gengæld så tror jeg, at hun har plague hook. Hun har hvad? Jeg tror, det er plague hook, som der bliver vist. 2 hyperfocus stacks uden stickout. Damn. Jeg har fået et skill check. 3 hyperfocus stacks uden stickout. Damn. Ja, lige så den næste. Jeg har stikker kun fået et skill check. Ja, og det var det instantaneous. Jeg synes faktisk, at det er lettere at ramme great skill checks, når det bliver så hurtigere. Nej. Jo, Jo, det er det. Kindred player. What? det er Def outfittet til nurse. Ja, det er det. Det skin har jeg købte det dog. Du fik det via Battle Pass, gjorde du ikke? Det er Rift Pass. Du det. Hvad? Købte du det simpelthen? Ja. Det er et fucking fedt nurse skin. Det kan godt være, jeg ikke spiller, det kan godt være, jeg ikke spiller nurse, men det er stadig et fucking cool skin. En af os skal gå efter unhook. Ja. Jeg går efter noget ja, unhook fordi nu her. du er lige nu færdig med Jens. Jeg er i stik modsat ende af mappet. Det er jeg lige 2 over dig. sekunder. De får anti-tunnel. Anti-camp. Anti-cam. Det var det, jeg mente. Og hun bliver også ved med at gå imellem dem. Har jeg fundet en måde i mit spil at lave salt om til vand? Det ved jeg ikke. Har du det? Så jeg mate, hvis du bliver tunnel, men jeg nåede lige præcis før du ramte second stage. Lad os se, om jeg også kan bare- få det her base. Hun bliver tunnelet. Ja. Den havde forventet, det var jo trods alt en nurse. Ja, det er det. Så. Fuck sker der for det? Nej, okay, hun tunneler ikke. Motoki. Double haste. Har jeg der? Hun Har jeg? chaser ikke mig. Hun har mødet. Nej, hun chaser mig. Ja, der kommer nogen ind på Kajas værelse, det kunne man høre, fordi hun sagde lige et øjeblik. Wow! Hvordan kommer hun ind over til mig? Det der var second, var det ikke? What? Det kan godt være. Det er lidt bus. Var det der pain rush? Det tror jeg ikke. Nå, det lignede bare din gen regression. Lad være med at unhook mig selv. En gen regret, så ikke. Nå, tror jeg også. Ej, jeg er på en meget lav gen. Okay. Jeg tror bare, den regressede. Sådan der. Min far kom lige ind og spurgte om noget. Okay, instant er lige på mig, selvfølgelig. Mit hus begynder at se ret sejt. Nice. Jo, fik du lige et stun på en nurse? Ja, det gjorde jeg indeed. Hun valgte bare at løbe for hen. Det lød som, at hun gik ind i Det var power. infectious fright. Jeg troede, hun gik ind i power. Nej, det var... så- Nej, eruption, tror jeg. Hun er en tunneling, lille bitch. Hvorfor er det, vi facer 2 boring killers i streg? Det er en nurse. Ja, jeg siger, hvorfor facer vi 2 boring killers i streg? Der var også det er ikke så meget tunneling, det var bare, at hun vidste ikke, hvorhen der var nogen, der var. Nej, det var tunneling. Ja. Nej, det er ikke engang det, jeg mener. Jeg siger tunneling for sjov. Jeg kan bare ikke lide, at det er en nurse. Og laver salt kan ikke om høre til dig. vand. Jeg kan bare ikke lide, det er en nurse. Ja, det der med tunneling, det var for sjov. Så ved at køre
Altså salte vand, og så koge vandet, og så tage salten væk. Og så basically bare... Og nu kommer hun direkte over imod mig, by the way. Så får du mindre salt i dit omløb, men mere vand. Ja. Jeg tror, at jeg har fået hende til at Jeg ved chase ikke, hvad jeg skal bruge det til. Men Nej, okay. hun går bogstaveligt talt bare efter dig. Det gør hun da. Det er Slay. teknisk set også fair nok på det her tidspunkt, siden hun har ikke nogen kælser, det er sidste gen. Ja. Heldigvis så gik hun efter Clauden i stedet for. Og jeg fik exposed fra Dramaturgy. Dramaturgy? No, why would that ever do that? En perk, der virker imod dig? Nej, en perk, som der meningen skal være high risk, high reward. Jeg synes altid, at jeg får exposed på det værste tidspunkt. I mean, det er en nurse, hun bruger basically kun special attacks. Det er true. Og så længe vores teammates ikke bare bliver downet om 3, 2... Det gør hun. Altså, jeg sagde det. Jeg så det ske. Ja, jeg vidste bare ikke, når jeg næsten har eruption, hvis du ikke kunne gætte til det. Ups. Det er det. Ej, det regner. Du vil nok ikke herhen, fordi næsten ved, vi er her. Jeppe, der ja. Det er det. Jeg sagde et hele med en natkat. Nej. Hvis jeg ikke havde gjort det, så havde du ikke noget af det. Jo. Nej. Jo. Nej. Nej. Burde man tage hit for vores teammate? Nej. Nej. Teammatesen er ikke lige så meget værd som os. Okay, hun er ligeglad med mig. Jeg er prøvet. Okay. Det der kan jeg ikke gøre så meget ved. Jeg kan ikke gøre så meget ved vores teammate på at... jeg kan godt få noget hjælp fra mit medget. Løsten er basically allerede hen. Hun er så meget barbecue. Hun gik direkte efter mig. Så bare hen til sin gens. Ja. Nej, hun gik efter sin gen. Ja, men sådan direkte over til hvorhen jeg var. Og jeg var på genen. Nej, Dramaturgy fik mig til at skrige. Nej. Nu kommer Lyve af. Så kan jeg Og jeg tager et hit. mig selv igen. Jeg er så fucked, er jeg ikke? Jo. Jo, det er det. Jo, men det er fordi du er homo. Jeg er ikke homo, jeg er homoseksuel. Undskyld. Det er fordi, at du er til bier. Ja. Jeg bringer måske en nøs hen. Herind. Jeg er sådan lidt i gang med at hele vores Defuk teammate. Jeg er også Defuk. Jeg har faktisk ikke lyst til at dø, sjovt nok. Jamen, jeg er ikke blevet hugt. Nej, det er derfor du burde tage chase. Det prøver jeg på, men hun gider ikke. Jeg løber direkte rundt i hendes ansigt. Nej, okay, hun fucking blinker ovenpå, fordi hun ikke gider. Nej, fordi vi er ovenpå. Forkert. Hun ramte forkert. Sådan der, så har jeg fået mig en chase. Nice. Og vores team er på en hjemme. Måske? Nej, hun gider mig ikke. Bare fordi jeg ikke er blevet hugt endnu. Du kan få pain res. Du kan få pain res. Nurse, du kan få pain res. Ja, en af grunden, da du sagde så tænkte jeg bare DuckTales, Det er så real, det der. DuckTales, Nej, jeg kan ikke huske lyrics, men jeg kan bare huske. Jeg kan bare huske Vi mega klar, det er DuckTales. Præcis. Jeg kan det hele, og jeg er stolt af det. Det kan jeg godt forstå, Jeg det havde jeg kan også kun Warp Zone sangen Duct Tape. Duct Tape. Duct Tape. Ja. Den er peak. Det er sådan like en virkelig mid-map til balanced. Enderne er mega klar, det er DuckTales. For er der nogen nye væsner? Jeg kan den udenad, det er faktisk lidt slemt. Nej, det er rigtig godt. Og hun whiffer af helvedes til. Godt. Det var ikke engang tæt på. Kan hun overhovedet kick den mere? Ja. What? Den er næsten færdig. Jeg kan med en execute.
Ja, jeg popper Jennen. Jeg er fucking ligeglad med hende. Okay. Hun dør. Om 3. Nå, nevermind. Du vil jo ikke grabble. Jeg tog måske grabble. lidt hit for hende. Måske gjorde jeg ikke, men... Jeg... Godt, Chaka. Godt. DuckTales. Selv tak for at give dig den på hjernen, du PM. Det var mig selv, der gjorde det. Ja, det gjorde han rent faktisk selv. Jeg gjorde det, fordi jeg havde lyst. Nej, der kommer Jeg Eruption. kan ikke contribute til det. Der kommer Eruption. Ja, det er 10%. Ja. Jeg tror ikke, hun er pain res. Du heller ikke. Jeg kommer over for at prøve at hugge. Jeg tror det er fra regress ja, først. jeg kan også sige, at jeg vil høre Jen for regress. Okay, hun kommer ikke den her vej. Hun vil gerne med et eller andet, og jeg ved ikke hvad. Jeg har ikke mere medkit dog. Hun kommer op. Hun går bare lige lidt. Jeg tror, hun er på vej over imod mig. Efter mig. Det lignede, hun kiggede på mig. Ja, hun stirrer direkte på mig på min skærm. Men jeg skal kigge Nej, hun går ikke efter mig. Nej, hun er lige der. Og han er vores teammates, når jeg skal bruge dem. Okay, de kan godt Hun whiffede på mig. Ja, Og det betyder, at jeg kan bruge balance landing. Jeg går i gang med den gate, du er ved. Oh wait, det er måske den, jeg er på vej over imod. Det er det. Sorry. Du kan godt komme herhen. Okay. Hun whiffede igen! Det er ikke den gate. Det er ikke den. Nå, så skal du fandme til et løb. De andre de er i gang med at heale mig, jeg skal nok komme ind og tage hit. Hun whiffer hver eneste gang, by the way. Det er fandme heldigt. Hun har whiffet hvert eneste slag indtil videre. De andre de vil bare have at løbe ud. Nej. Hun har whiffet hvert eneste slag, sådan til jeg bare kan komme ud. Hej. Hun har whiffet hvert eneste slag på mig. Hun ramte mig ikke engang ved exit-gaten. Hvad fik vi for med en escape room med den her kill, de er sådan noget? Lucky map. PNP 100 nurse. P100 Eruption, Predator, nowhere to hide or lethal. I mean, Predator kan jeg godt forstå. Hvis jeg lige escape og chase, så ved hun med sammen, hvor hun skal TP her. This blinkbox er crazy. Bro, hun er P100, og hun spiller nurse. Hun har ingen rettigheder til at snakke om bugs og sådan noget shit. 2 sekunder. Min søster kom lige ind.
Nå, jeg vil smutte nu. Vi ses. Godnat. Godnat. Hvad er det for... What's that even about? This guy said nose was easy. Okay, nu tror jeg også, du er sådan lidt toxic. Hvad mener han? View in the comments. Huh? What? What is my man even on about? Our Discord? Jeg skal også skrive, man, I didn't mean to. Burde man? Skrev man, I didn't mean to til hvad? Det er det, du skriver. Nå, nej, det var til ham den anden. Han siger... Nå. Joy. Serveren lukket. Ah.